Hej med jer derhjemme. Mit navn er Kasper. Jeg håber, I har det fantastisk. I dag skal vi have det lidt sjovt. Jeg har taget en bold med mig, og jeg har tre udfordringer til jer. Udfordring nummer 1. Kast bolden op, snore den, gribe den med en finger. Du må gerne bruge den modsatte hånd til at holde den i gang. Du må gerne puste. Hvor lang tid kan du holde den, før den falder ned til jorden? Det var hvad jeg kunne. Kan du slå mig? Respekt til alle jer, der kunne trick nummer 1. Det var ret sejt at se. Her kommer trick nummer 2. Samme måde. Snor bolden op. Hold den, mens den snorer. Tab den ned på albuen. Skub den op igen. Grib den igen. Den kommer her. Så er den. Kan I lave den? Jeg tager hatten af for jer, der kunne udfordring nummer 2 også. I dag skal vi lave den sidste udfordring. Og det er det samme med at få den op på fingeren og snore. I stedet for at få den ned på albuen, lader vi den falde ned på låret. Ryg op igen og grib den igen. Der var den. Kan I også gøre det?